hold kæft. Det er meget væsentligt, for ellers kan jeg ikke fremføre mit budskab. Det er det nu er. Men det er noget med, at når man bliver ældre, godt ser det ud, men så sker der et eller andet med alle safter. Ja, det er meget væsentligt. Og jeg prøver nu at fortælle jer min historie og jeres historie. Og det ved I ikke noget om endnu. Så jeg siger dette. Nærlig at dø, vil jeg blive begraven i en kælder fuld af vin. Nærlig at dø, vil jeg blive begraven i en kælder fuld af vin. I en kælder, ja, i en kælder, nej, i en kælder fuld af vin. Fødderne ind mod selve muren, og med tæften ind under kranen. Okay, ind mod selve muren, og med tæften ind under kranen. Og med tæften, ja, og med tæften, nej, og med tæften ind under kranen. I denne stilling vil jeg forblive til domsbasunen, jeg hører for. Til denne stilling vil jeg forblive til domsbasunen, jeg hører for. Til domsbasunen, ja, til domsbasunen, nej, til domsbasunen, jeg hører for. Og sådan ikke længere.